Look up! Look up! Nee, stop! Der kom mig ingen ud! Det er mig, din stul! Hvad for en stul? Jeg er Rådemus, og jeg kan komme ud af mit eget hus. Nu er der tanterfuglen fløjen. Poppekøjen! Svigte jeg en så dum du æst, vakkelsespæst. Hvor er Henrik og Leandro? I køjen, de er så mare ikke kommet den vej ud. Kvej, stud. Måske er de krøvet ud af vinduet i fløjen. Døgn, kom med. Hus på en veldøj, der du ikke sted. Det er bare fortræd. Kom med, kom med. Jeg skal krabaske dem. Herre, de må maske dem. Måske, jeg er for gammel til slik skaberi. Her kommer ingen ind for orden. Kostymer for sværorden. Godt, godt. Men aber må man drive aberi. Hieronymus har ben i næsen. Og nalle sikker jeg knarvevæsen. Vil din appes med mig, så taberi. Kom med! Det bliver fortræd, det bliver fortræd. Hold vundt! Følg med!